En anden ting, som jeg elsker, det er at gå ud i haven og plukke frisk frugt. For eksempel sådan et brumbær. Bare tage det ind i munden, mærk strukturen. Og tyk på det, og mærk smagen af det. Er det surt? Er det sødt? Pluk et andet. Smage forskellen. Så min opfordring til dig er, hvis du har en have, gå ud og se, om du har nogle bær. Eller vælg et, hvis du er i supermarkedet eller i naturen. Prøv virkelig at smage det. Duft til det. Og mærk det på din hud og din mund og din tunge, inden du spiser det. Rigtig god dag.